Jeg hedder Ina Luk. Jeg hedder Andreas, Vi kommer fra DSR. og i DSR der laver vi studenterpolitik, og vi sørger for, at de studerende bliver hørt, og vi snakker med ledelsen. Og ja, Ja, det står for de studerendes råd, så vi er der for jer. I de sidste år har vi arbejdet med den nye læreruddannelse, vi har arbejdet med praktik, og vi har evalueret de forskellige undervisere, og hvad der er sket på læreruddannelsen generelt, og taget fat i de ting, som de studerende synes rører sig rundt omkring. Så hvis man interesserer sig lidt for politik, eller bare godt kan lide at forbedre den uddannelse, man går på, så kan man melde sig ind i DSR. Vi holder møde cirka en gang om måneden, og møderne er åbne, så man kan bare komme ned, og så stemmer vi på dig, hvis du har lyst til at være med.